Kom nu! Lige om det hele! Og vi der linje, eller? Jeg sidder med helvede til herinde. Ja! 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 Kom Nico, kom Nico, kom Nico! Kom, ansvar over nu! Afsted, afsted, afsted! Oj, det kan faktisk lave det der! Ja! Nej! Ej, hvor er det en god tur, mand! Den er god! Lige om det er din! Ja da! Ja da! Hvad er det så gået? Hvad er der gået? 3 minutter, eller hvad? Hey! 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 Hold! Hej! Der er pausen, falder på den. Nej, kom nu, Bobby! Ja da! Monaco! Jimmy! Jimmy! Nøj, Jimmy dreng! Det er samtidig oplevet frem, at de slår op. Ja. Det er jo Pinky 2.0 jo. Sådan. Ja, men jeg... Åh, for sat. Hvad skal starte et eller andet? Hvad skal ske en god rød? Hvad skal ske noget niveau? For satan, Bobby! Det var vigtigt, det her Nico ikke skulle. Var det hovedet til Landbu? Han er en lille, han er lille, han er 19 år. Kom, Linja! Så er jeg altså ikke lige klar på at tage den her. Kom igen, Nobby! Kom igen! Og et mål til dem. Det er slet ikke hvad der er. Skal de gøre det? Det var forkert løsning, det der. Skal det ikke bare give til far? Kom så, Alene! Det er for nemt, det der. Det er for nemt, det der. Kom, kom, kom! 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 Kom, kom,
Bobby, der scorer ud på sidelinjen. PT 6-1 til Fremad. Hvad zoomer man på det her? Den her. Bobby! Der er mål! Jimmy med! Jeg kunne bare fejle til det gang, så jeg havde spurgt sin vej. Jimmy! Åh, det er godt nok det! Se ham! På plads! Lige her, Jimmy! Gør busk, man! Ej! Kom nu, man! Hold! Kom, man! Ja da! Godt, Hjem med mig. Det der forstår jeg ikke, hvorfor han ikke bare venter, så får de hjørne. Hvor lang tid er han? Kom lige med et hurtigt interview her. Hvad synes du kampen den går her? Hvorfor synes du det går lort? Lad en fejl. Ej, men det er sgu ikke det. Det er ikke så slemt. Vi fører 6-2, ikke? Kampen den. Ja, jeg er pissegod til at filme, mand. Nej, det er sådan en skiftevinkel. Kør, Madsen! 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 Kør, han synes nok ikke, at... Kom så med det 7-2! Du har skubbet i ryggen, når du var med det. Jeg tager ikke... Jeg synes, at... Simon, det er fandme ringen. Tak! Ja, Simon og... Tak, spiller jeg. Sådan, man! Næste kamp, du spiller mod Korsbro. Sådan, mand! Det er rød kort. Det er